Her på DR1 har vi et filmtilbud, der er svært at afslå. I hvert fald, hvis man kan lide en god actionfilm med masser af tempo og uden alt for meget overflødig snak. The Bourne Identity er uegnet for børn. Og med det, velkommen til mandag aften her på DR1. Jeg hedder Lars Nielsen Santin og er din tv-guide. Her kommer skattejerne.